Jeg har været anbragt fra jeg var 4 til 12 år. I de 9 år fik mine forældre ingen børnepenge, og det fandt jeg ud af på den hårde måde. En gang, da jeg var et lille barn, var min mor og jeg i en legetøjsbutik, hvor min mor gav mig en lille, men fin gave. Da vi stod i kø til kassen, så jeg en pige, der fik en kæmpe ting, som jeg også ønskede mig. Jeg sagde til min mor, at jeg synes pigen var heldig. Da vi kom hjem, begyndte min mor at græde, fordi hun ikke kunne give mig den ting, som jeg ønskede mig allermest. Jeg prøvede at trøste min mor ved at sige til hende, at jeg var rigtig glad for min gave, og vise hende, hvor sjovt jeg havde det med mit legetøj. Det var den dag, alle andre fik børnepenge. Jeg sad tilbage med en skyldfølelse, fordi min mor havde brugt pengene på mig. Samtidig blev jeg ked af det, fordi jeg kunne se, hvor ked af det min mor hun blev. Ingen børn fortjener at se deres forældre græde på grund af mangel på penge. Som anbragt barn har jeg aldrig manglet noget. Kommunen har givet mig alt, hvad jeg har haft brug for. Min madkasse, min skoletaske og min cykel. Det hele kom fra kommunen. Det var selvfølgelig rart aldrig at mangle noget, men det var aldrig sjovt, når klassekammeraterne spurgte, hvem jeg havde fået min flotte cykel af. Alt fik mere værdi, når det kom fra ens egne forældre. Jeg følte mig tit som en økonomisk brik i kommunens spil. Tænk, hvis det var dit barns ønsker, som blev opfyldt af kommunen.